Ja, jeg lovede, at der ville komme en til at sige nogle ord. Og så den næste taler, hvad jeg byder velkommen til, det er så formanden for folkevæsenet her i Esbjerg, Hans Hansen. Jamen, så siger jeg tak for ordet. Det er altid dejligt også at være den overraskende gæst for år til år. Så det går nok. Og det er selvfølgelig også altid svært at komme efter så to kompetente talere, som vi har haft nu, og som har virkelig har fået ridset nogle problemstillinger op, som vi virkelig, virkelig, virkelig skal tage alvorligt. Nu har jeg været medlem, ligesom Karen og alle og vores andre talere her, i mange år i folkebevægelsen, og jeg har naturligvis i alle de år ment, at vi ville komme ud af EU hurtigt nok. Men jeg må da indrømme, at der var der et tidspunkt der og i 2001-2003 stykker, hvor jeg i den grad følte, at det her det er godt nok en lille bitte smule op ad bakke. Og når man fortalte sine kolleger og venner, at man arbejdede på at få det her land ud af EU, så kiggede de på en, og så tænkte ja, ja, ham Hans, han har heller aldrig haft ret meget jordforbindelse. Men, og det har jeg måske heller ikke, men lige for øjeblikket føler jeg faktisk, at nu er muligheden der på en måde, som den aldrig nogensinde har været der før, og det tror jeg, det er rigtigt, som Karen hun præciserede igen og igen i sin tale, at det er nu, vi skal gribe til, det er nu, vi har chancen, og den bliver. Hvis vi ikke griber den nu, så vil det vare lang tid, inden vi får en lige stor chance en gang til. Det er jeg ret sikker på. Men jeg plejer jo ikke at diskutere de store politiske emner. Jeg plejer at fortælle en lille, lille smule om, hvad det er, vores lille lokale komité laver. Vi er selvfølgelig meget stolte over Esbjergkomiteen mod EU. Og vi er selvfølgelig også stolte over, at vi var med til at få sikret det, og med til at arbejde for at få det nej, som der kom her i december sidste år, hvor vi landsgennemsnittet, det var omkring 54% til nej, og cirka 46% til et ja. Men her i Esbjerg, der evnede vi faktisk at komme op på 61,9% nej, og det er faktisk ret godt klaret, og det skal I have tak for, at jer der stemte nej. Og så er Esbjerg og omegn, de kommer op på næsten 55%, så EU-modstanden den er virkelig vokset i det her land. Og det er derfor, at hvis nogen har hørt Lars Lykkes grundlovstale her i dag, så vil man jo opdage, at han brugte meget stort nummer i at fortælle, at jeg ved ikke, om Danmark vil forsvinde, hvis vi ikke bliver ved med at være i EU, men det vil være noget i den retning der. Jeg kan sige det, og den 4. december om morgenen, da jeg vågnede, og jeg havde jo set resultatet af magten, jeg stak lige venstre ben ud for lige at mærke efter, om der stadigvæk var et gulv, jeg kunne stikke benet ud på, fordi at jeg havde jo indtrykket af, at vi måske forsvandt med en tsunami eller sådan noget lignende. Men der er ingen tvivl om, at vi er nogen, der sidder her og er rigtig spændte på, hvad der sker den 23. juni i England. Og hvis vi får det nej, som vi er nogen, der håber, så bliver dagsordenen godt nok ændret helt vildt. Men jeg vil hellere fortælle jer lige sige lidt mere om vores lokale forening. Folkebevægelsen mod EU i Esbjerg, Esbjergkomiteen, som vi synes selv, at vi er nogle fandens kale, og vi laver en masse arbejde. Og vi har sådan et, kan sige, et årsjul, kalder man det vist i dag, hvor vi har forskellige aktiviteter, som vi beskæftiger os med. Og vi starter altid året med at holde en generalforsamling. Og på den generalforsamling, der plejer vi at vedtage en udtalelse, og den vil jeg så ligesom jeg plejer at gøre, læse op for jer dette års udtalelse. Og den starter med, tak for jeres nej. Der skal fra folkebevægelsen imod EU i Esbjerg lyde en stor tak til alle jer, der stemte nej til, at EU skal bestemme vores retspolitik. Her i det vestjyske kan vi være særdeles stolte. Aldrig har så mange stemt nej til mere EU i vores område, end det de gjorde den 3. december 2015. Det tyder godt for EU-modstand. For folkebevægelsen mod EU var valget ikke kun et valg om, hvem der skal bestemme retspolitikken, men endnu mere et valg, der kunne bremse EU-integrationen og forbedre mulighederne for en dansk udmeldelse af EU. Under valgkampen mødte vi rigtig mange, der stemte nej, fordi de er trætte af EU, trætte af politikernes manipulation og løgne, og rigtig mange af dem ønskede, at vi kom helt ud af denne udemokratiske fejlkonstruktion. EU har det skidt. Overalt vokser modstanden mod EU, og i EU kan de ikke blive enige om ret meget, udover naturligvis at forringe velfærden i alle lande, forringe vilkårene for almindelige arbejdende mennesker, øge byråkratiet, og sætte handel med varer og tjenesteydelser før mennesker og demokrati. I Folkebevægelsen mod EU følger vi med med stor interesse Storbritanniens forhandlinger med EU. De løfter, som EU har sat briterne i udsigt for at fastholde dem i EU, og den folkeafstemning, som briterne er blevet lovet.
Det var så før, de sagde ja, før det den 23. Bare lige, at britterne skal stemme om EU-medlemskabet, er en sejr for EU-modstanden og viser, at EU's sammenhængskraft er svækket og at modstanden nytter. EU's udvikling gør det mere og mere tydeligt, at EU er en fejlkonstruktion. Ændringer og justeringer vil ikke ændre væsentligt på dette. Derfor må konklusionen være, EU dur ikke, lad os komme ud. Folkebevægelsen mod EU i Esbjerg vil fortsætte sit arbejde for en dansk udmeldelse af EU, og vi vil opfordre alle EU-modstandere til at støtte op om dette arbejde og blive aktive i denne kamp. Og så kan jeg lige nævne vores hjemmeside og Facebook-side, det vil jeg gøre en gang til sidst, fordi de er sådan nogle gode nogen. Man kan følge vores arbejde på www.vivilud.eu og så på vores Facebook-side Folkebevægelsen imod EU Esbjerg, hvor de to tidligere talere vil blive lagt ud. Den her tale vil ikke blive lagt derude, bare roligt. Så I skal ikke være nervøse for at blive udsat for det her. Vi laver en del ting i løbet af et år. Vi har traditionelt en garagesal, hvor vi sælger en masse ting, som venner og støtter til vores forening forærer os. Og i år, i april måned, havde vi også en garagesal, som gav en ret god omsætning. Vi har en taler med, eller deltager på LO's 1. maj, hvor vi har en EU-modstander som taler. Det havde vi også i år. Og så har vi selvfølgelig det her, man kan sige, vores hovednummer. Grundlovsmøde hernede i Strandbyparken, som vi har holdt siden år 2000. Bare for at korrigere vores konferencier. Men sådan er det. Og så har vi ellers forskellige ting, som vi laver her. Og hvis det bliver sådan, som vi får den der Brexit, så skal I følge med på vores hjemmeside, fordi så vil det også blive en hel del arbejde her de næste par måneder, og derom er der ingen tvivl. En af de ting, som vi har planlagt allerede nu, det var før vi vidste noget om, hvordan verden den kommer til at se ud, det er, at den 3. september, der er det foreningernes dag her i Esbjerg, der vil vi stå nede på torvet, ligesom vi gjorde sidste år, og forsøge på at fortælle noget om, hvorfor det er så vigtigt at komme ud af EU. Og så vil der være et offentligt møde i oktober, også som en optakt til den landskonference, der bliver i København, eller i Odense, rettere sagt, i slutningen af oktober. Men derom kan I selvfølgelig læse på vores hjemmeside. Og så har vi generalforsamling igen den 10. februar til næste år. Det, som jeg synes, og som vi i Esbjerg har stået på altid, og som Folkebevægelsen har stået på lige siden, at de blev stiftet, det er, at Folkebevægelsen er en tværpolitisk organisation. Det vil sige, at vi spørger ikke efter, om du er i medlem af det ene, eller det andet, eller det tredje parti. Det vi spørger folk efter, det er, kan du lide EU, eller kan du ikke lide EU? Hvis du kan lide EU, så har du 9 partier i Folketinget at vælge, og hvis du er imod EU, så kan du vælge os. Og det synes vi, at man skal tænke igennem. Og vi er også den fuldstændig og klare opfattelse, at hvis der er nogen, der forsøger på at gøre en EU-modstand til en rød EU-modstand, eller en blå EU, eller en grøn EU-modstand, eller en gul EU-modstand, eller hvilken kulør man ellers kunne finde på at give i den EU-modstand, så forspilder vi den chance, der skal til, for at vi kan komme ud af EU. Det er i bedste tilfælde naivt at tro, at man kan forandre EU indenfra, men det vil under alle omstændigheder være en splittelse af den EU-modstand, der er. Så derfor, lad være med at falde for nogen, der siger, at nu skal vi have en bestemt politisk farve på vores EU-modstand. Vi skal have en folkelig, bred EU-modstand, og så kan vi bagefter begynde at skændes om alle vores politiske uenigheder, når vi først er kommet ud af den der udemokratiske konstruktion. Derfor skal jeg slutte af med at sige, at I skal gøre noget ved jeres EU-modstand. I skal melde jer ind i Folkebevægelsen mod EU, blive aktive i modstanden mod EU, og sørge for at give EU de 5 iskolde tæer bag i, som de fortjener. Gør noget ved jeres EU-modstand, melde jer ind i Folkebevægelsen. Og så er jeg lovet lige at sige, at der kommer vist nok lidt musik bagefter her. Men så vil den officielle del af den her arrangement være færdig. Jeg tror stadigvæk, der er nogle enkelte lodder, I kan købe over i vores lotteri. Husk, det går til et rigtig godt formål. Hvis der er nogen af jer, der ikke har fået skrevet under på, at I også gerne vil have en folkeafstemning, så kan I nå det nu over på vores bud. Og så vil jeg gerne sige, jeg glemte nemlig at sige, hvordan vejret det er. Vejret det er jo godt, som det plejer at være. Det må være fordi, at vejrguderne alligevel er med os. Jeg håber, at I vil være aktive i den der kamp imod EU, og jeg håber, at vi ses igen rigtig mange gange, og vi selvfølgelig også ses igen senest til næste år. Kan I have en rigtig god grundlovsdag og en rigtig god eftermiddag. Tak for ordet.